Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag der står den på julemedister, for det er meget godt med and og steg og gås og hvad vi ellers spiser. Men det kan ikke være jul, hvis der ikke er en god medisterpølse. Jeg har fundet en opskrift, som jeg har tænkt mig at vise jer, hvordan jeg griber an. Og det er sådan set, jo det er lidt besværligt, men det er okay, hvis man har udstyret til det, så kører det bare. Jeg skal lige huske allerførst at sige, husk nu at abonnere på min side, fordi så går du ikke glip af de næste lækre opskrifter, der kommer. Men lad os komme i gang. Jeg har snakket med min slagter, Sune, ude ved Rønhavslagteren, og han har lavet mig noget fars her, som er i hvert fald ikke til den magre side. Og det har jeg bedt om, fordi ellers så plejer det jo at være okay, det man får, altså uden for meget fedt i. Men 1,5 kilo af det her svinekød, flæskefars. Og jo, jeg kunne godt have hakket det selv, men hvorfor gør det, når man nu får det friskhakket fra slagteren? Sådan. Spæk, det skal der også til, men et godt råd fik jeg fra min slagter, det var vent med at putte spækken i, til alt det andet er kørt rigtig godt sammen. For spækken har kun den funktion, at det ikke må blive tørt, den er ikke med til at binde den her fars, som vi skal have lavet medisterpølse af. Men ellers skal alt det andet, nej ikke dem her, hvad ligner det, spaghetti? Nej, det er det ikke, det er tarmene, det vender vi tilbage til om lidt, de skal blødes op i vand. Og derfor ligger de her i lunken vand. Det er sådan, ja, sådan cirka som det er i svømmehallen, tænker jeg. Selvom den er jo været lukket og sådan noget. Men det er en helt anden snak. Alt det andet skal sådan set blandes sammen. Hønsefond har jeg her. Det ser lidt mudret ud. Det er det også, men det er med til at give god smag. Det skal blandes sammen, men hønsefonden putter vi i lidt af gangen. Nu smider vi løg i her. Og de er altså kørt fuldstændig til smadder. Og som altid i mine videoer, så står mængderne lige nedenfor i det kommentarfelt, altså kommentaren til videoen. Der har jeg lagt opskriften ned, også med mængderne. Her har vi de lækre krydderier. Det dufter simpelthen af jul. Jeg ved godt, det ligner ikke jul. Det ligner måske kaffe i virkeligheden. Men skidt med det. Det er i hvert fald, men nu skal jeg lige spørge, at jeg ikke vipper den så meget, at det bliver hældt ud. Dem putter vi ned i her også. Sådan. Så er der kartoffelmel, som selvfølgelig er med til at binde farsen. Og det ligner det, det er. Det ligner måske også en masse andre ting, men det ligner jo først og fremmest kartoffelmel. Det putter vi i. Sådan. Og så er der salt. Det ved I godt, hvordan det ser ud. Eller, hvis I ikke gør, så skal I måske starte med en af de andre videoer, hvor vi tager det lidt mere fra bunden. Hønsefongen, som sagt, venter vi med. Men så har vi 3 æggehvider her. Der er 1,5 i hver af de bæger her. Og de skal med i. Og der får man altså ingen skaller med, når man bruger dem her. Det er smart. Nu prøver vi at begynde at køre det lidt sammen. Og det skal simpelthen bare blandes rigtig godt og grundigt. Mens det nu står og kører, så kan jeg lige fortælle om den her. For det er en pølsestopper. Tror jeg faktisk nok, den hedder. Det er i hvert fald det, den gør. Og den har sådan et, hvis jeg lige vipper bagud, jeg ved ikke meget, man kan se det, men den har kammeret der, hvor farsen skal i. Og så en svingarm her, og så propper den ned. Og her skal vi have tarmen ind over, og så er det ellers bare derudad. Det kan man også gøre med en kødhakker, hvis man har sådan en. Og det har jeg selvfølgelig også, men den der er lidt smartere. Den gør det lidt bedre. Nu skal det her simpelthen bare køre godt og grundigt sammen. Og som I kan se, så hælder jeg hønsefongen i en lille smule af gangen, for ligesom at se, hvor meget den kan trække. Den skal have alt det, den kan trække, men heller ikke mere, for den må gerne være blød. Men ikke helt sjasket. Allerede nu dufter det simpelthen fantastisk, at det ikke krydderier der i. Det kan I glæde jer til, hvis I går i gang med at lave det her. Jeg hælder lidt mere fong i. Og så skal jeg lige have skrabet ned af siderne. Der kan godt sætte sig nogle gode krydderier deroppe, og det skal vi ikke have noget af. Dem skal vi have med i. Så prøver jeg lige at tage sådan en skefuld op for lige at se, og ja, jeg har vasket hænder, for lige at se, om den nu bliver en god frikadelle. Der skal lidt mere væske i, tror jeg. Det prøver vi lige. Det man skal huske, det er, at den skal kunne presses ud i tarmen her. Det lyder helt vildt ulækkert, men det er det altså ikke. Den skal jo kunne presses ud i tarmen forholdsvis nemt. Ligesom hvis man har spist fiberrig kost.
Så opskriften siger 6 deciliter. Nu har jeg 2,5 deciliter tilbage her. Derfor tænker jeg, at det kan ikke helt passe, at den ikke skal have mere, men jeg synes faktisk ellers, den ser sådan snasket nok ud. Men det kan også være, at det ændrer sig, når der kommer spæk i. Det må vi lige prøve at kigge på. Der kan jo altid hælde lidt mere suppe. Så indtil videre har jeg ikke hældt mere suppe ved, eller fang, om du vil. Altså lige sige, alt hvad man bruger her skal være iskoldt. På nær det vand, tarmene ligger og bløder op i. Nu tror jeg, vi prøver at putte spæk i. Og det er også hakket. Det er noget, selvfølgelig noget klistret stads. Men det er altså det, der er med til at gøre det til en medister. Medister, som den jo egentlig hedder, det betyder faktisk med fedt. For ister, det er et gammelt ord for fedt. Det har jeg i hvert fald ladet mig fortælle en gang, så det håber jeg, der passer. Ellers så har jeg bragt løgnen videre til jer, og så lever den der lidt endnu. Jamen, det skulle være god nok. Med ister. Sådan. Nu har jeg prøvet at nulle det lidt. Og nu skal jeg altså lige have skyllet fingre, så bliver det her noget værre noget. Sådan. Så prøver vi at røre spækken ud i og se, om den så eventuelt kan tage lidt mere suppe bagefter. Jeg begyndte at ligne noget. Og jo, den er faktisk lidt til den faste side nu, så jeg tror, vi putter lidt mere af væsken i. Man kan faktisk se, at det hænger også fast på skeen. Ja, det gjorde det så ikke der, men det gjorde det altså lige for lidt tid. Godt. Vi prøver at putte lidt mere hønsefond i. Nu er vi så nede omkring 1,5 deciliter, der er tilbage. Og det tænker jeg godt, vi kan undlade, hvis det er, at den ellers viser sig at være fin nok. Og den er dejlig kold her på kedlen. Og det er et godt tegn. Den må ikke blive varm, selvfølgelig. Altså, men den skal helst holdes iskold. Og det gør man altså ved, at alt det, man putter i, skal være iskoldt. Lad os prøve frikadelleprøven igen her. Men nu forestiller sig, at det skal presses ud i en tarm, det tror jeg lige, hvad jeg tror, vi godt kan. Ja, jeg får altså lige lidt suppe mere. Så tror jeg, det er godt. Så kan jeg lige skylle fingre igen. Nu har den kørt så længe, at det hele er snasket rigtig godt sammen. Så er vi ved at være klar til næste skridt. Så her har vi altså medisterfarsen, og som I kan se, så er den er meget lind, altså er meget blød. Og det må den også godt være. Nu flytter jeg lige det her, så I rent faktisk også kan se det, jeg snakker om. Den er rigtig god, så den kommer på køl, og så skal vi lige om lidt have gjort tarmen klar, så vi kan få den puttet på og begynde at stoppe medisteren. Så, nu har jeg lige fået ryddet tingene lidt væk, så vi har noget plads at gøre med. Og så skal vi i gang med kalorius her. Og se, den her, hvor tarmen skal på, den må faktisk godt være en lille smule fugtig allerede. For så er det bare nemmere at føre tarmen ind over. Nu skal vi så have fundet enden. Og jeg kan lige så godt sige det, der er ikke nogen lækker måde at gøre det her på. Vi ved jo alle sammen godt, hvad det er, men når man så ved, hvad det bliver, så er det okay. Nu skal vi så have fundet åbningen her. Og det er simpelthen bare ligesom ved en ballon. Her har vi åbningen på tarmen. Så tager jeg herned og får lidt vand i. I ser, det ligger som sådan en pude her. Det skal vi så have til at køre igennem hele tarmen. Det er vigtigt at have et rent bord, når man laver det her. Slask. Og det her, det er med til ligesom at åbne tarmen hele vejen igennem. Så lige sørge for, at den er viklet ud. Sådan. Så gør vi det samme fra den anden ende.
ikke ubetinget nemt at finde åbningen, men det kan lade sig gøre selvfølgelig. Sådan. Så har vi her igen en åbning, og det er også det, vi skal have presset hen over den her om lidt. Ups, det er ligesom sådan en vandballon. Nu ligger der altså lige her, og vi får undgået for meget svineri. Og nu kan man se, nu løber det noget nemmere igennem. Før skulle jeg sådan ligesom presse det igennem. Ja, I kan faktisk ikke se det, for den ligger sig helt nede i vandet her, den boble der. Sådan. Så skal vi have det her vand væk. Lige sørge for, at det her er fugtigt. Det er det. Og så skal vi have det hele sat på stangen her. De har sikkert nogle fine navne, men det kan være ligegyldigt, hvad det hedder. Her kan man godt, hvis man har et rent viskestykke, bruge det. Fordi den kan godt være lidt glat, den her tarm. Og så bruge viskestykket til at trække med her. Det vand, vi kørte igennem til at starte med, er jo faktisk også med til at gøre den glat indeni. Nå, begynder den at drille en lille smule. Ej, det går. Den fars mængde, jeg har lavet, det skulle sådan passe til cirka 2 meter tarm. Men jeg var så heldig, at den mængde tarm, jeg havde købt, den var delt op i 2. Og jeg tror altså, der er mere end 2 meter her, men så kan vi bare smide resten væk. Og se, her skal der så bindes en knude, men det venter vi lige med, indtil vi kan se, at farsen er nået sådan næsten helt ud i spidsen her. Fordi ellers er det her rør jo fyldt med luft, og det vil sige, så kommer der masser af luftbobler i. Så vi venter lige til farsen kommer helt herud til kanten, så trækker jeg selvfølgelig tarmen ud og binder en knude på, men det kommer vi tilbage til. Nu skal vi i gang med at stoppe med medisterpølse, så vi er tilbage lige om et øjeblik. Nu har jeg så fået uundværlig hjælp i køkkenet, det er simpelthen super skønt. Vi skal have puttet farsen op i maskineriet her. Jeg tror, vi nok kommer til at gøre det her 2 gange, det må vi lige se. Nej, det kan da også være, det kan være der. Så kan jeg huske en gang, jeg lavede vaniljekranse, at jeg kom til at sige til Annemette her, at nu måtte hun godt lige sætte den på noget mere fart. Det skal man altså passe på med, for nu så går det så hurtigt, man ikke kan følge med. Den her har 2 aksler her, om det behøver I ikke at se, for det er jo lige meget, man kan jo bare stille på hastigheden. Men den jeg har sat den på nu, er altså den langsomme. Oh, og det gik så lige lidt hurtigere, end jeg havde regnet med. Så det tager vi heroppe i igen. Nej, det kan vi jo ikke. Det ligger vi her. Så har vi til en frikadelle. Nu skal jeg lige have vasket fingre, jeg skal lige have tarmen ud og have bundet en knude. Og det er altså nemmest med tørre fingre. Sådan. Og så ved jeg ikke, om I kender det udtryk med rosinen i pølsen, men det gjorde man faktisk i gamle dage for at sikre, at det stoppede her, at der ikke kom mere ud. Der er en lille smule luft i, vi håber det går. Så er det nu, jeg skal have chefen til at... Stille og roligt, stille og roligt. Kom. Yes. Så kan man ligesom sådan følge den på vej her. Og nu synes jeg, hun bliver lidt modig der. De steder, hvor der kommer luftbobler, der kan man lige prikke med en nål. Men det er bedst, hvis man kan undgå det. Vi vil jo gerne have, at al væsken bliver inde i pølsen. Så, der var ikke mere tarm. Så skal vi altså lige have gjort noget mere tarm klar. Eller se, hvor meget fars der er tilbage. Ja, der er lidt endnu. Det kan vi så godt bruge. Så nu binder jeg lige en knude i den anden pølseende, uden rosin. Det er sørme svært med så fedtede fingre. Ja, ja. Hvis I kan høre lidt. Lidt forskelligt. Altså, ja, kønt er det jo ikke, men det smager saftsusme godt. Her har vi så altså julemedister. Men jeg tror lige, vi gør noget tarm klar, så vi kan lave det sidste. Også. Det man kan gøre, hvis man nu tænker, om det er sørme for meget, så kan man lige gøre sådan her. Trykke her midt på, og så dreje.
et par gange. Så har man jo et naturligt sted, hvor den skiller til en ny stykke medister. Splat! Nu finder jeg lige noget mere tarm, og så får vi stoppet det sidste, og så er vi tilbage igen. Ja, så nåede vi altså til vejs ende. Der blev lige præcis så meget ud af det sidste fars, og det er så den, jeg har valgt at stege med det samme. Resten det bliver gemt til, ja, til senere. Heroppe bag vil jeg bare se, at tænke, hvad Søren har nu gang i, så er det altså aftensmaden, der kører. Det skal jo også passes, selvom der bliver lavet film her. Men det er altså medisterpølse, julemedister, og den er rigtig krydret, altså den smager virkelig dybt og godt. Og det ved jeg, fordi vi stik noget af det fars, der så sad op i maskinen, smager også fantastisk. Så opskriften står her nedenunder. Husk at give mig et like. Husk at abonnere på siden. Det koster ikke dig noget, og jeg bliver bare så glad, så hvorfor ikke gøre det? Du kan også følge mig inde på Facebook, Flemmings Lækkerier. Der ligger en masse gamle opskrifter, men også alle de nye videoer, som du også kan se, hvis du abonnerer her på min side. Så i gang med julemedisteren, det vil jeg være den tid. Velbekomme.